Kære søster. Veninde. Kusine. Kære dig. Jeg tænker nok, at det lyder nemt. At passe på sig selv. Pas på sig selv. Du tænker tit, det sker ikke for mig. Kun for hende i en rød frakke. Eller hente den irriterende, der vil ses i første række. Men det kan ske for dig. Der er ung. Frisk. Og har mod på livet. Hver dag bliver 400 kvinder ramt af livmoderhalskræft. Og 130 af dem går bort. Går bort. Forsvinder helt væk. Er det det, du vil? Risikerer at skulle forlade alt, hvad du er kær. Familie. Venner. Kæreste. Vil du efterlade dem i sorg i en alder af 16? 19. Eller 25 år. Jeg var til fest, og så var det ham fra parallelklassen. Ham, der blinkede sødt til mig, når vi gik forbi hinanden. Jeg var i godt humør. Han hiver mig til siden, og vi blev enige om at gøre det. Det gik så hurtigt. Vi gjorde det uden kondom. Uden kondom. Jeg fortryder Jeg så nogle pletter. De var røde. Røde som blod. Jeg var bange og kontaktede straks min læge, hvor jeg fik beskeden. Du har fået livmoderhalskræft. Min verden gik i sort. Et langt behandlingsforløb begyndte. Der gik år. Og flere år før jeg blev erklæret rask. De ville være der resten af mit liv. Arne altså. Ikke kun synlige ar på min krop efter operationen, men også på min sjæl. Men jeg holdt hovedet højt. Gik ikke ned med fladet. Stadig fuld af liv. Og stadig fuld af liv. Liv. Lad dit syn på livmoderhalskræft forandre. Det sker jo ikke kun for alle andre. Så gør du dig selv den tjeneste. At bruge kondom. At opsøge din læge for at blive undersøgt. Eller for at blive vaccineret. Så kære søster. Veninde. Kusine. Kære dig. Så pas nu på dit liv. Du har nemlig kun et.